sein! Kom nu ned! Du kan filmes, mens du havler ned til dem. Skal jeg filmes? Ja. Du er nødt til at tage den anden vej. Beskynd dig, lige om lidt kommer lasagnen. Vi skal jo ikke bare tage i lasagnen. Kom nu! Kom så, skipper. Det er det, som Emma hun kaldte ramassagen. Ja, det kaldte man ramassagen. Hvem er Emma? Ja, så.